Nina, hvad er det for et rådyr, det her? Ja, hvad er det for et rådyr? Det er et rådyr, som... det er faktisk 2 rådyr. Og det er de rådyr, mig og far, vi skød i efteråret 23. Jeg skød en buk, og far han skød en lukkelam. Og ja, jeg startede med at skyde bukken, og så skød far lukkelammen bagefter. Og det var en rigtig god jagt, og nu kan vi se, at en rigtig god jagt bliver altså rigtig god mad. Ja. Lasagne. Jeg er glad for at lave lasagne. Så det bliver så lækkert. Det er far og Nina, der har lavet det. Peter, Der tager er du en den 3. palet? december. Ja. Første søndag i advent. Jeg har en palet. Alle de vigtige informationer kommer ind nu. Ja. Jeg har lavet julerevy i går. Mor arbejder på Turø Bageri. Mor skal op klokken 5 i morgen. Vi har tænkt os at se Life of Brian bagefter. Ja. Mor lyder stadig af effekterne fra en hjernerystelse, som gør skarpe lys. Nogle gange kan være forstyrrende for hende. Peter Peter skal have råbrød. Han er stadig kredsen. Han kan stadig ikke lide lasagne. Vi sidder her og ser video. Peter, han træner i fitness. Jeg er hjemme på besøg. Jeg bor i Aarhus. Gør du på? Ja. Jeg ved ikke, hvad hvis det her er til, når I er gamle, og hvis en af jer er blevet fuldstændig dement? Jeg bliver ikke dement. Du bliver ikke Og dement? jeg bliver faktisk Ja, dement. hun er Jeg vil gerne have det der så fint.